Hej, så jeg har hvad du laver? Skal jeg? Sig lige hej. Jeg? Hej. Ja. Bjørn, gå op, åbne lampe. Ja. Ja, gå og åbne lampe. Åbne lampe. Aha. Bare det. Ja. I dag skal vi lave noget challenge med tid i løbechallenge. Hvad har der? Lille. Bilal, kom herhen. Bilal, du kommer du. Ja. Ja, jeg skal... Nu stopper du, Bilal. Nu stopper du mig snart. Ja. Ja. Bilal, hvad du laver? Ja. Gå. Stop, Bilal. Ja, løbechallenge. Jeg skal løbe ned, og så skal jeg, når jeg kommer op, så skal jeg gå gennem værelser, og så skal jeg komme herhen, og det er min tid. Og Bilal, du stopper, okay? 1, 2, 3, nu! Tot best! Hatte! Bilal, hvad har du lavet? Bilal, nu stopper du. En omgang, fordi ham der... Jeg bryder. Hush! Bilal, nej, ikke sluk videoen. Bilal, du må ikke slukke videoen. Ja. Så skal vi... Så starter vi om. Og jeg skal lægge iPad'en herhen nu. Jeg skal nok komme derover og lukke værelsen. 3, 2, 1, nu! Det blev det samme sekund. Den blev det samme sekund. Det blev den samme. Vent. 3. Bliver over der. Bliver igen. Kom, jeg skal slukke den. Mækker.